Ja, jeg er tv-rapporter for Fresh Daily Information, og vi skal over og se Axel Blomstergaard, der faldt ned igennem atmosfæren med 1200 km/t. Forventet landing af Axel Blomstergaarders udspring, I hørte om tidligere på aftenen. Han er planlagt til at lande lige på denne rest. Det er et godt valgt mål, som kan ses meget højt fra. Herover der har vi så, vi kan følge med i hjerterytmen og kamera, så vi kan se, hvordan han har det deroppe. Det er selvfølgelig vigtigt for professoren og doktoren at kunne følge med i, hvordan han har det. Og vi har her deres hovedkontrolcenter. Herover har vi selvfølgelig kamera, så vi kan følge med, når han lander oppe på stjernerne. Det bliver rigtig godt. Og vi har professoren herovre ved lige godt sige et par ord. Jo, selvfølgelig. I kan for det første se kameramænden deroppe, hvis I kigger godt efter. For det andet, så Gitte, hun har hele det her stykke herinde. For det tredje, nu bliver vi nødt til at komme til og se, om han er lige nu på vej ned gennem stratosfæren. Han skulle meget gerne. Og forventet landing er altså lige her. Det er selvfølgelig års. Så han er på vej ned, eller hvad? Ja, lige nu på vej ned. Lige nu er han på vej ned. Der. Skal lige holde øje godt, så vi ikke får ham i hovedet. Det er bare I kan se knæklys lige nu. Ja. Han er knæklys på selvfølgelig. Det er klart. Meget rolig. Hjerterytmen er helt stille og rolig. Det er rigtig godt. Nej. Hvad foregår der? Gør noget! Nødstoppet! Nødstoppet! Hvor kommer han hen? Hvor falder ned. Han har rejst sekunder. Hvor er han hen? Han kommer. Han kommer. Stop der. Pas på. Nej! De har helt styr på situationen. Der er selvfølgelig kontrol, og tænk på ned til mindste detalje, det er klart. Han har været gemt sig derovre hele tiden. Både professoren og doktoren er selvfølgelig forberedt på enhver situation. Der er tænkt i en situation. Og han bliver selvfølgelig også gennemgået for at teste, at han stadig fysisk har det. Helt okay. Velkommen til, Axel. Axel, nemt. Du har trækket fat i skærmen, eller hvad? Jeg vil ikke lige give ham hånd! Du er okay. Der er puls. Han er helt okay. Skulle det være den anden gang, så ringer jeg jo. Så skal jeg nok lige huske at trække den lidt tidligere. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til Axel? Hvordan